selv streetet. Det er borgmestre og politikere sjældent. Men det betyder jo ikke, at jeg ikke synes, at det der foregår her er helt vildt fedt. Og det gør mig simpelthen lige så godt humør at gå rundt ind ved siden af og også stå her og se på alle de fantastiske ting, der foregår. Alt det imponerende gear, der hører til, og alt det, man skal kunne for sådan at være rigtig streetet. Jeg er her i dag, fordi jeg følger min datter, der spiller hos Scott, og det er jo et fantastisk arrangement. Så går jeg også lidt rundt og ser på nogle af de andre aktiviteter, og lidt ind og se basketball. Og jeg synes, det kører helt fint, og det virker sådan lidt kaotisk og anarkistisk, men der er jo orden i det, og pigerne har det super fint, og det er et enormt inspirerende miljø at være i, så det er rigtig dejligt.